Ind i banen af Benjamin Verbic. Vi ved, at han kan sparke fra den afstand der. Santander. Så kommer afslutningen fra Santander! Og så dufter det af mesterskab i Parken. Verbic med første hug, første dribletur. Og så trumf bliver der sat på. Hæftig trumf fra Santander. Og hvilket forår fra manden, der kom så sløvt i gang på FC København. Sidenhen virkelig har gjort en forskel. Jeg synes, man kunne se det allerede i den første kamp herinde mod Esbjerg, da de åbnede foråret FCK, at han ville komme til at lave mange mål, så skarp ud. Det her er lidt atypisk, men hvis han kan modtage bolden også stærk over for Skovgaard, så har han ikke en chance derinde. Så er det en top klasse scoring af Federico Santander. Så er det obligatoriske gule kort for at smide trøjen. Og den obligatoriske ligegyldighed situationen taget i betragtning. Og fuldstændig forløsning også på lægterne i Parken. En voldsom statistik. Verbic glider strålende af her, så kan de gøre det til 2-0 københavnerne. Verbic over det bagerste område og mål! Santander gange 2! Og det ligner trumfen, det her. Det ligner den definitive vej mod guldet. Skovgaard bliver afvist ude på kanten, og så er han der igen med det skarpslidende instinkt, Federico Santander. Der er alle pengene værd. Ja, og Benjamin Verbics hurtighed, som sætter det her op. Det er ikke mange spillere, der når bolden der. Jeg tror Skovgaard heller ikke, han gør. Og Nikolaj Jørgensen venter lidt for længe og tager egentlig et løb, som lukker det ned. Lige på kanten af sejren. Men en god bold ind, og det er et helt rigtigt løb af Santander, der simpelthen bare har maksfarten direkte ind mod kassen. Og så skulle vi ikke vente længe på. Vi skulle ikke vente til næste sæson, før han scorer igen. Og så er det altså ham, der topper den interne topscoreliste på foråret.